noget svar? Hjalmar visker igen, lidt højere. Er du vågen, Alice? Nej, siger hun til sidst. Godt, siger Hjalmar. Sov nu, siger Alice. I morgen tager vi afsted, siger Hjalmar. Han puffer til puden og krummer sig sammen. Sengen er ikke lige så blød som hjemme hos mor, men hjemme hos mor er der ingen Alice. Der er bare mor, Sandra og et større værelse til ham. Hjalmars mor har ikke mødt nogen ny mand, siden far gik. Hun bor alene. Men far flyttede sammen med Caroline for 3 år siden. Det var sådan, Hjalmar mødte Alice. Hjalmar er hos Alice, far og Caroline hver anden uge, og hver anden uge hos mor. Lige uger hos mor og ulige hos far. Men nu er det sommer, og Hjalmar skal være sammen med far og Caroline i 3 uger. Og Alice, som findes på den anden side af den tynde væg. Godnat, min søde, siger Hjalmar. Så vidt jeg ved, har vi allerede sagt det, siger Alice. Og Hjalmar kan høre, hun gaber.